tyske. Det er så bare stor alfabetis, der er en masse underlige gamle. Dem er ikke noget til nu. Så jeg er sådan mest interesseret i de moderne højdydende. Ej, der er en masse gamle historiske svævfly. Så det var da godt læsomt. Det er sådan forskelligt. Forskelligt med meget tekst der. Så det er en åben plads, et sides. Jeg synes, det er den med... Nå, den har vi åbnet. Så den kan både være 18 og 21 meter. Lige til at se. Jeg ved ikke, hvorfor den er åbnet igen. Der er en Tusas fra 2014. Men altså, det er ikke sådan lige til at lande med noget, der er 25 meter spændvidt. Så det, jeg tror, der er motor på mange af dem. Det er jo kostbart, koster mange penge. Der er meget, lige meget hvor man flyver, er der altså huse, bebyggelse og master og sådan noget. Glidetal 52, 20 meter. Så den kan laste 305 kilo. Og det er så op til 2 piloter 120 kilo, så den er god til tunge mennesker. Og der har den der vagtermotor. Så ved jeg ikke, hvor meget den bruger. Så det er så med den motor, så den kan altså laste meget. Den vil være god som rejse. Den kan så laste 300 og 305 kilo. Det vil sige, den kan jo teorien kunne godt have 200 liter brændstof og så 105 kilo til piloten. Men så skal man altså flyve alene. Så det kunne godt. Så den kan altså også flyve langt, men du ser, der er maksimum 180 km, så der kan du så flyve 170 km i timen rejsehastighed. Altså når motoren er klappet ud, så kan den flyve 170 i cruise. Det er ikke sikkert, jeg ved ikke, hvad den flyver, når den flyver motoren med for eksempel 70% power, hvor hurtigt den flyver måske kun 150 eller sådan. Derfor så tænkte jeg på, at den der... Den der Diana 2 kommer en version, hvor der er en elmotor i snuden på den. I næsen. Der er sådan en der 15 og en 18. Der er en 18 meter med en elmotor i front end. Så man kunne indbygge sådan en 50 hestes motor i næsen. I stedet for at lave sådan en propel, der klapper, bytter en elmotor ud med en rigtig motor. Fordi så kan den jo så man have 200 km i timen rejsehastighed eller så. Mere end 170. Det er den, jeg lige åbner, kan ikke huske det. Nå, det er en 18 meter klasse. Som er ikke en AS-33. Den er nok ikke kommet nu. AS-33.
Jo, den er her. A33. Er det her, så lad os lukke dernede der. Så det skulle have... Står ikke så meget op, det er ikke alle, der gør. Så der er en motor. Det er sådan en 18 meter klasse. Så forstår bare ikke, hvad der er glidet til, men nok gør. Der står ikke så meget. 300 kilo vejen. Kan laste 600 kilo. Så der står ikke noget om det med eller uden motor, hvad det er for noget. Det er nok med motor. Der står ikke noget med glidetal. Ej, det er sådan super moderne 18 meter glas. Så det må også kunne flyve helt vildt langt, hvis man proppede 150 liter brændstof i. Den er også flot. Jeg kan ikke se motor. Det står der. Der kommer en motorversion. En elektrisk. Det er så en elektrisk motor. Problemet er, at man flyver bare rundt med sådan nogle kæmpe tunge batterier. Vi har rundt med nogle batterier på 50 kilo og så. Så nu kan jeg ikke lukke det ned. Så lad os lukke det ned. Ja, så er der en masse. Det er de der binder. Dem er der stadig ikke nogen billeder af dem. Den er 29, og det er så nok en 2-sæds. Den er også gammel, den er 1986. Det er jo så efter jeg stoppede med at flyve. Jeg har ikke hørt om noget, der hedder binder. Den er allerede kæmpe, kæmpe, helt vild og høj glidetal. Er det fra 1985? Med motor tror jeg ikke passer. Et 2-sæds med motor på 1985-65 glidetal. Med en motor på tror jeg ikke passer. Det er en af verdens højeste glidetal. Det er nok 60 eller 68 eller sådan noget. Så den her glidetal 68. Hvis det passer, det skal jo måles jo. Og spændvidden 29,3. Ligesom en sådan en Boeing 737 nærmest. Så der er muligt, men der er ikke nogen billeder på, så det er sådan lidt svært. Nå, det er så en tysk. Jeg har så sat den som et polsk. Bulkov Føbus, jeg har den faktisk åben udtryk. Den er åben her et andet sted.
der er den. Jeg har åben der. Jeg tror så, det var et polsk fly. Der er der ikke. Der står der også. Jeg synes bare, det lød lidt polsk. Det er så et tysk fly. Fra 1964. Det er en af de andre første glasfiberfly. 1964. 220 kilo. Det er engang specielt tung. Det glider også 37. Den har jeg. Jeg skal ned, lad os lukke den. Så er der en masse gamle tyske historiske. Den er fra 1929. Alle mulige mærkelige hjembygge. Glidet, står ikke noget glidetal. Men jeg overgår ikke at læse alt det der. Så. Der er alt muligt mærke, men altså Tyskland har været centrum for alt muligt mærkeligt svævefly, de har testet og udviklet. Så den glider i hvert fald ikke særlig godt, tror jeg. Det vidste jeg jo ikke dengang. Det var alt muligt, der byggede alt muligt. Altså, den er også 100 år gamle. Sådan en ung mand, der bygger sådan en. Det skulle da godt kunne glæde sådan okay, tror jeg. Fordi der er den kabine. Det er omkring 20, tror jeg. Står der ikke noget, der kun den lad? Alexander Lipic. Han lavede et mærkeligt svævefly. Hvad er så arbejdet for nazisterne? Jeg ved ikke, om du skal læse om ham, Lipic. Jeg har så lavet sådan en svævefly som unge, og så har jeg også lavet fly for nazisterne. Messerschmitt. Nå, han har simpelthen lavet den. Messerschmitt ME Comet, det er en af verdens første jetfly. Så det ved jeg ikke, du skulle læse så meget, det ved jeg ikke, putte ham hernede måske. Daimler, det er ikke Daimler Benz, og der er sådan et der. Der er noget, der hedder Wasserkuppen, sådan et bjergeområde, hvor de fløj. Det er sådan nogle mærkelige 1910-20 stykker. Den er, nok, den er helt gammel, den der. Den er fra 1891 og to Lillenthal. Jeg tror, han var dansk eller sådan noget, der er så nok ikke. Jeg kan godt skulle læse om ham også engang. Den var kun 18 kilo. Så
Så er der sådan en, det er sådan drageflyagtigt. Man kunne hoppe ud af en skrant, så kunne man slå så rigtig meget. 25 meters flyvninger.